Starten er gået til fjerde løb, Tuborg-Squash-løb. En god start for 4 All Business B, frem og se om den kan komme til spids over. Man er altså både et astronaut og to elefant, og så er der altså 4 All Business B i front. I ryggen har vi Jeppe Juhl med et astronaut forrest i anden spor, nummer to elefant. Så har vi lidt længere ned til 3 Colorado Laser 7, Cabo lige foran denne. Mønster med med 8, Cotton Colorado Laser, tjusker lidt med gangarten og tager hele farten af, hvor de snart nærmer sig de første 500 meter, hvor to elefanter tester lidt på All Business B. 21-3 viste mit stop på første 500 meter, hvor de to favoritter har taget lidt lille smule bestik af hinanden, men fire All Business B går i front i dag. For i ryggen ned nu to elefant. Så kommer Mønster frem med otte Cotton Eye Joe i anden spor. inden det her har vi siddet et astronaut fjerde. Syv Capuzo reste med måske ude i ryggen på Mønsters otte Cotton Eye Joe. Der er vi tre Colorado Laser, der flyder lidt bedre i aktionen nu. Ni Time to Face i tredje par. Op mod kilometeren i front, altså fortsat fire All Business B. Kilometeren er skærpet til 19,78 stykker. 4 All Business B, 8 Cotton Night, 2 Elephant ved rygkanten der, 9 Time to Face i anden par udvendig. Cabo Sureste nummer 7 gik til enderbanen i tredje par. 6 uh, Cicero Cesar nu i tredje par udvendig, 4 par indvendig, 1 Astronaut. Slutterfeltet gør 3 Colorado Laser sammen med 10 Sue Wish You de tre favoritter på de tre første pladser. Fire, All Business B uh, dirigerer har med Bio Jørgensen i Solkin. Udvendig mønster sætter mere pres på nu med 8. Cotton Eye Joe. Sten Hjul sidder muligvis og leder lidt efter pladsen med to Elephant. Derude fra i anden sport dækker Michael Lønborg lidt af med 9 time to face. Indvendig syv Carbos bagude bagud seks sidste rosæser ude i tredje spor at angribe, men der bliver længder frem til de foranliggende heste, der nu har vældig høj fart på igennem sidste sving. 4, All Business B, 8, Cotton Eye Joe, 2, Elephant med kraft og sparet i inderbanen, 9, Time to Face, 6, Cicero Cesar er også ved at komme op i god fart nu i tredje par, 7, Cabo Suarez, det sidder også låst i inderbanen. Nu skal vi have fundet vinderne af 4. løb, V4-finalen, 2. Squash løb, 8 uh, Cotton Eye Joe helt frem til 4, All Business B, Elephant er med i inderbanen, fortsat 6, Cicero Cesar kommer ud i banen, 9, Time to Face er det også, men det er 4, All Business B, den er fortsat førende, indvendigt 2, Elephant ser aldrig dagens lys, det er 4, All Business B, der vinder før, 2, Elephant, 6, Cicero Cesar, 3, 4-2-6. Den kom til spids, og så kan man måske nævne, at øh, det var måske det, der afgjorde løbet. Sten hjul, øh, satte sig i inderbanen. B.O. Jørgensen sidder og dirigerer slagets gang. Han kigger øh, den ene og den anden vej og tjekker. Han ved selvfølgelig, at han har Sten Hjul inde i ryggen der. Og så kører han væk og øh, tager en sikker sejr med fire All Business B. To elefant øh, klart godkendt til andenpladsen for Sten hjul, Med kræfter sparet over mål. Og på tredjepladsen så vi jo altså nummer 6.